Jeg hedder Susan Binau, og jeg er stifter af Landsforeningen Enkelkit Danmark. Vi arbejder for at fremme viden til de pårørende omkring, hvad kan de gøre i den sidste tid, når de sidder med et døende menneske. I vores moderne kultur mangler vi ritualer for at være sammen i dødsprocessen. Vi mangler som borgere noget helt basalt, altså at vide, hvad kan vi gøre for selv at tage del i den sidste stund og gøre den så tryg og værdig for vores kære som muligt. Det, der har drevet mig til at starte det her projekt, det er, at jeg selv har været kræftpatient. Jeg har skrevet en række bøger. Jeg har set nogle ting ude omkring på hospitalerne, på plejehjem. Jeg har talt med mange pårørende, også med mennesker, der skulle dø. Og det fik mig til at ønske, at jeg kunne gøre noget ved tingene, i stedet for bare at sidde med hænderne i skødet eller beskæftige mig med noget helt andet. Det at få en god idé er jo ikke særlig svært, men det at få det ud i praksis og få det til at leve, det koster slid, og det koster timer, og så kræver det, at man får fat i andre ildsjæle. Og det er der, hvor projektet er nu. Vi har en gruppe af meget fortrøstningsfulde mennesker i Landsforeningen, og vi har rimelig store ambitioner. Vi vil rigtig gerne have det her projekt op at stå. Jeg har startet med at donere af egen lomme 300 enkeltkits, det vil sige, det er nogle gaveæsker, som de pårørende får tildelt ude på hospitalerne, og pt. Er der enkeltkits på Odense Universitetshospital og Hillerød Hospital. Og så er der en række private, der i starten i hvert fald kunne få nogle enkeltkits udleveret. Og hvad er det så, det her enkeltkit, det rent faktisk er? Hvad er det, det kan gøre for de døende og for den pårørende? Så et enkeltkit er en lille pakke med nogle hjælpemidler, der støtter den pårørende i at tage aktiv del i de sidste timer eller dage i et menneskes liv. Det indeholder en række elementer som lys, lyd, musik fra Niels Eje, komponisten, som arbejder med MusiCure. Det indeholder nogle ting, der gør, at vi får viden omkring, hvad er det, der sker med min kære lige nu. Hvordan er tegnene på, at et menneske skal herfra. Det er også åndelighed. Det er hele det her vigtige, der melder sig både hos pårørende, men også hos den døende i den sidste tid. Hvad skal der ske med mig, og hvordan får vi taget ordentligt og værdigt afsked med hinanden? Vi har fået nogle fantastiske tilbagemeldinger fra nogle af de pårørende, der har fået en donation, og det har givet os blod på tanden til at fortsætte. Det vil kræve nu, og det vi har fuld fokus på i vores forening, det er at samle midler ind, søge fondsmidler, gå ud og skabe alliancer. Blandt andet har vi fået en alliance til Aalborg Universitet. Og så er det at gå ud og fortælle, hvorfor det her er så utrolig vigtigt. Jeg vil sige dig tak, fordi du lige ville tage dig tiden til at lytte til det her lille indslag, og bede dig om, at du ikke nok vil dele det med dine venner ude på Facebook, hvis du synes, det har relevans. Døden kommer til os alle før eller siden, og når den kommer, så er det rigtig, rigtig rart at være klædt på så godt som muligt, så vi kan give tryghed og fred videre til det menneske, der skal herfra. Du kan læse mere om vores projekt på www.enkelkit.dk, og endnu en gang tak, fordi du lyttede med her.